Hej, velkommen til Brians Julekage 2024. I år har vi lavet et tema, der hedder julebelysning og julelav og hvad det ellers handler om. Hvem der gør en forskel her i byen af de frivillige og foreninger, der gør, at folk har lyst til at komme til Hillerød og se vores julebelysning og vores udsmykning og gider handle i vores butikker. Og i dag har vi så en med, hvor vi skal snakke lidt om Nissekorpset. Kan du ikke fortælle mig lidt, hvem du er? Jeg hedder Sten Lynell. Jeg er formand for Mastodonterne, teaterleder og kunstnerisk leder for Mastodonterne. Og Mastodonterne er jo en teatergruppe, som bor i Hillerød. Ja. Vil du fortælle lidt om Mastodonterne og hvad I laver? Jamen, vi er jo en teaterforening, som spiller hovedsageligt musicals. Vi har spillet musicals i 36 år nu, og kører bare derudad med den ene store, enten Broadway musical eller danske musical efter den anden. Og det holder vi meget af. Og vi har en idé om, at det er det, publikum gerne vil have, for vi har rigtig mange mennesker ind og se os. Hvad er historien om Nissekorpset så? Nissekorpset er jo en idé, som opstod i, jeg mener det er 2011. Der må du rette mig, fordi det er efterhånden ved at være 13 år siden, så årene mixer sammen. Men det er en historie om, at der kom en idé om at forene kulturlivet og erhvervslivet i en kærlig forening, hvor at vi kunne komme ned og optræde i nogle butikker og spille teater der og lave fis og ballade over for børn og voksne. Det var dejligt. Hvor kan man opleve Nissekorpset i år egentlig? Jamen det kan man jo i alle mulige steder i Hillerød. Der er en kæmpe plan over, hvor vi skal være hver eneste dag. Og her taler vi torsdag, fredag, lørdag og søndag i december. Der spiller vi så i en butik, som er nøje udvalgt i Hillerød. Lokale butikker her i Hillerød? Kun lokale butikker i Hillerød, og helst i centrum i Hillerød. Men vi kan også godt finde på at fare lidt ud af byen. Okay. Koster det noget at komme ind og se det? Jamen det er fuldstændig gratis. Det er et tilbud fra Hillerød til borgerne i Hillerød om at komme og få lidt julestemning og opleve nogle nisser på slap line. Så man møder bare op, og så ser man det? Ja, man kommer simpelthen i hverdagen kl. 17 og i weekenderne kl. 11 op ved julemøllen, og så råber nisserne, nu skal vi til, og så en eller anden slotsarkaderne, og så farer vi afsted. Men hvor kan man se, hvor I spiller henne? Jamen, er det noget, der bliver slået op nogle steder? Ja, det kan man se på Hillerød nu, hvor man ser, hvor nisserne skal være i dag. Og ellers kan man bare møde op til møllen, og så følge nisserne hele vejen. Det var smart. Ja, det er faktisk ret smart. Ja. Så bliver man ikke væk. Nej. Og nogle gange tager nisserne ind i hånden, så man kan komme hen og lande perfekt der. Ej, hvor skønt. Tak fordi du gør det, du gør. Det er jo virkelig fedt, at der er så mange mennesker, der løfter her i Hillerød. Og det gør byen til noget unikt. Ja. Så det er jo skide godt. Det er en glæde. Hvad skal du selv lave til jul? Jeg skal selv være nisse. Nej, det har jeg jo været også alle årene. Ikke? Ja. Men jeg har nogen, der er dygtigere til at være nisse end mig. Jeg har nogen, der virkelig er perfekte til gadeteater. Ja. Så jeg har nogle kalenderåbninger, men ellers så har jeg også en masse andre nisser. Vi er jo ikke bare et par stykker. Vi er jo, jeg tror, vi er 11 nisser, 12 nisser, som farer ud. Men du skal jo ikke have nisse juleaften hjemme hos dig selv, vel? Nej, jeg skal juleaftensdag, skal jeg være i Slotsbyen. Okay, ja, men hvad med dig selv? Hvor skal du holde jul hen? Jamen, jeg skal holde jul i Sverige. Nå. Det er sådan en tradition, vi har. Ja. At vi tager hele familien op til Sverige. Vi har et lille hus deroppe og hygger os. Og hvis der så falder sne, så er det jo helt fantastisk, ikke? Det lyder hyggeligt. Tusind tak, fordi du gad at komme og være med. Tak for at være her. Tak, fordi I gad at kigge med i dag, og vi ses igen. Hej hej. Husk at købe lokalt. Hej. Se med igen næste søndag, når Brian har en ny og spændende gæst med i julekagen.